Ja, så er vi så i gang med endnu en af mine daglige rutiner. Og det er jo så at prøve at finde det her bankkort, som vi nu bruger som betalingsmiddel. Og det er meget teknologisk og praktisk i grunden, smart og sådan noget, men jeg kan ikke finde kortet. Så har vi jo så alternativet, det er jo så det her mobile pay, som jo nok bliver mit valg ud fra min utålmodighed lige pt. Og så min dovenskab. Vi indstiller eftersøgningen, og så tyrer vi til MobilePay. Vi ses.